snakker om, at dronningen så glad og stolt ud. Det synes jeg også må roligt, man kan sige, at hun har sparet. Stolt mor og far, ikke? Efterfulgt af... Det er jo også første gang, de er sådan en fest, hvor de har hele deres familie med. Nemlig, for der ser vi jo prinsesse Isabella og prinsesse Josefine og prins Vincent, der lige drejede af. Ja, således altså talerne fra henholdsvis fødselaren, der lige tager en dyb indånding, for nu er det vel